Der er jo store spørgsmål, der presser sig på i hverdagen. Altså man går tit og tænker, hvordan blev jorden skabt? Hvad var det Big Bang? Hvad er der ude i universet? Hvad er der for enden af det? Og hvad kommer der igen og igen og igen? Men et af de ret store spørgsmål, helt store spørgsmål, som jeg i hvert fald går og spekulerer over, det er, hvordan bliver man årets bedste slagter svineproducent? Bang, nu skal jeg faktisk fortælle jer, hvordan det er. For det ved jeg. Det gør man ved at være fokuseret. Og være fokuseret igennem hverdagen. Ved at holde fanen høj, være motiveret, være positiv, være fremme på beatet. Og det kender vi vist alle sammen en, der er. Jo, det gør vi. For det er vores allesammens lille Niels Jensen. Du har simpelthen vundet prisen som årets bedste slagter svineproducent 2014. Og ved du hvad? Du kommer også til at vinde den i 15 og 16 og 17. For der er ingen som dig. Der er ingen, der kan gå foran med fanen så højt hævet som dig. Ja, måske der bøffede jeg lidt. Men altså, lad nu lige ligge. Niels Jensen, rigtig hjerteligt tillykke med prisen. Helt fra hjertet. Og så vil jeg ønske, at du får en vidunderlig weekend. Det er det jo snart. Altså, jeg ved godt, det er bare torsdag i dag, men nu er det snart weekend. Og så skal vi altså med svin. Jeg skal i hvert fald have kæmpe flæskesteg midt på bordet. Det bliver fantastisk. Så Niels Jensen og alle andre omkring dig, tillykke. Ha' det godt. Hej.